Hej, i dag har vi hej, jeg hedder Emilie, og i dag vil jeg gerne lave sådan en Ask-Me-video. Den første, hun hedder Celine Møller Nielsen. Hun skriver, hvad synes du om mig? Men Celine, du er sød, du er smuk, du er pæn. Jeg kan godt lide dit tøj, dit hår, dine øjne, dit smil og dine sko. Jeg kan lide alt ved dig. Det er det bedste menneske. Og så skriver hun igen. Hvem kan du lide at drenge? Jamen, jeg kan lide Julius, jeg kan lide Mikkel A. Ja, det er faktisk eneste af det. Og så Sofie Asta Valdemarsen. Hun skriver, hvis jeg giver til det rigtige Sofie. Hun skriver, kan du lide nogen, hvis jeg så hvem? Som sagt lige før Sofie, kan jeg godt lide Mikkel A. og Julius. Jeg sidder sammen med en hund. Der er en lille trætte Bella. Nu kan du sige hej. Bella, giv den. Giv den, Bella. Der er den lille Roger. Dæk. Det var som en hund på 4 måneder. Jeg blev livet af den. Jeg blev ud af min far, vi nok har fået hund. Ja. Hvis jeg nu så skriver en kommentar, jeg svarer på spørgsmålene senere, og jeg vil gerne lægge den ud på YouTube, hvis det er. Hej.